Her ligger Esbjerg. Ud for Esbjerg ligger Thyrafeltet. Thyrafeltet er slidt ned og skal genopbygges. Men genopbygningen koster 30 milliarder kroner. Det vil Mærsk ikke betale, fordi prisen på olie og gas falder. Men regeringen har brug for, at Thyrafeltet ikke lukker. Hvis den gør, mangler der nemlig et tocifret milliardbeløb i 2025-planen. Og det er ikke godt. Den 22. marts 2017 indgik regeringen, Socialdemokratiet, SF, Dansk Folkeparti og Det Radikale Venstre en aftale med Mærsk. Mærsk får skatterabat de næste 9 år, medmindre prisen på 1 tønde olie stiger til over $75. Så skal skatterabatten betales tilbage. Den samme aftale gælder for andre private investorer, der vil putte penge i at få olien op af Nordsøen. Frem mod 2025 vil denne aftale koste staten op til 5 milliarder kroner i manglende skatteindtægter. Men inden 2042 vil skattekassen tjene 26 milliarder på aftalen. Alternativet og Enhedslisten er imod aftalen. 80% af de fossile brændsler skal blive i undergrunden for at undgå en klimakatastrofe. Regeringen har et mål om, at Danmark skal være uafhængig af fossile brændsler i 2050. Det siger Lars Christian Lilleholt, at indtægterne fra Nordsøen skal finansiere.